Jamen, håndboldens dag og håndbold i det hele taget. Jeg træner selv mine egne piger på U10-niveau, og det er jo sammenhold, det er glæde, det er begejstring. Det er også det her med at blive bedre selvfølgelig til at spille håndbold, men det primære også, når det er jo sammenholdet og det her med at møde op til noget, få noget motion, bevæge sig. Og så skal vi jo som trænere kunne favne alle forskellige typer, alle forskellige niveauer. Så jeg vil sige, at håndbold, det favner. Og hvis det er, man sidder og siger, at det er for sent at starte, jamen, så er jeg ret sikker på, at man kan tilmelde sig en klub, og så skal man nok kunne favne det, sådan, så man kommer op på niveau med de andre. Så det er det, håndbold kan, og det er jo det, vi alle sammen skal huske at minde hinanden om. Altså, det her det er jo ikke handler jo ikke om at blive Mikke Hansen alle sammen, selvom at det måske er målet til at starte med, at de kan inspirere, men det handler om at have det sjovt og være sammen som en gruppe.